ben, så fucking er brækket midt over, så går du fucking op og træner. Der er fucking ingen undskyldninger, det er bare fucking i gang hele fucking vejen. Ja, tak. Husk på, fortid er fortid, og det kan du fucking ikke lave om på, så lad være at bruge din fucking tid på at sidde og tænke over, hvad du skulle have gjort og ikke gjort. Det er nu, vi fucking snakker. Det gælder om at være i gang hele tiden, altid. Ja, tak. Hallo? Nu hører du fucking efter og kommer fucking i gang. Der er ingen grund til at sidde og pive over sit liv, hvis man ikke har tænkt sig at gøre en skid ved det. Her gider vi ikke at høre på fucking piveri. Det er i gang hele tiden, altid. Ja, fucking tak. Hele fucking vejen. Woo! Vi fortsætter. Også ind i fucking 24. Ja tak, mand! Woo! Ja tak! Ja, fucking tak! Når hjulene først fucking drejer rundt, så drejer de fucking rundt, og det bliver de fucking ved med at gøre. Intet kan stoppe dem. Ja, fucking tak! I gang hele tiden! Ja, fucking tak! Ikke så meget snik, ikke så meget snak her. Bare fuld tryk fremad hele fucking vejen. Ja tak! Woo! Den her er til den, der altid har nej-hatten på. Nu tager du fucking ja-hatten på og kommer fucking i gang. Der er ikke noget, der hedder nej tak her. Det er ja tak hele fucking vejen. Ja, fucking tak hele fucking vejen. Ja! Ja, fucking tak. 4 dage uden mad for kun vand og salt. Og ja, den var hård. Og ja, jeg var ved at give op. Men jeg gjorde det ikke. Så hvis jeg kan du også. For når man først har sagt, at man gør noget, så gør man det. Det gælder om at udfordre sit liv. Og den dag, man ligger i kisten, der er det fucking forbi. Ja tak. Wow. Ja, der er kun én ting at sige. Så er det fucking i gang. Hele tiden, altid. Ingen kan stoppe dig for at gøre, hvad du vil. Ja tak. Woo. Når du først har sagt ja tak, så er det fucking ja tak. Så er der ikke noget med nej tak. Så er det ja tak hele vejen. Om lyset så fucking slukker, så fortsætter vi. Ja tak. Når speederen først er trådt i bund, og hjulene fucking drejer rundt, så bliver der ikke trådt på bremsen for nogen eller noget. Vi fortsætter. Ja. Ja tak. Ja, når vi først kører, så kører vi. Om hjulene så fucking falder ind, så fortsætter vi. Vi kan ikke stoppes. Ja tak. Der er kun én vej frem, og det er lige ud. Her fortsætter vi.